valgte at dedikere sådan, gå fuld tid med at tegne, så var det jo noget, jeg kunne gøre af flere grunde. Dels så havde jeg sparet penge nok op til, at jeg følte, at jeg havde en tryghed i at kunne gøre det her. Jeg kunne i hvert fald se, at jeg kunne gå noget tid, uden nødvendigvis at arbejde. Og jeg havde ikke rigtig andre forpligtelser. Jeg har ikke familie, og jeg skal se til og den slags, så jeg er rimelig frit stillet på den måde. Så det er også en væsentlig faktor. Der er ikke noget galt med at tage udgangspunkt i noget. Det behøver ikke være en tro kopi af det, fordi det er i forvejen bare en skitse, jeg kigger på. Bare en anden tegners skitse. Der kan man jo sige, det er jo, og kopierer man lidt og låner lidt fra hinanden. Men det er jo ligesom at gå ud i skoven og kigge på et træ der, så har man kigget på det. Nu har jeg ikke lige en ko herinde, det er derfor jeg kigger lige på den her tegning af en ko. Den ser lidt fjollet ud, men det er fint nok. En af de lidt fjollede. Jeg har nogle andre inde af mappen, så kan vi sammenligne med dem bagefter. Køer ser jo generelt lidt sjov ud, ikke? Ja, det kan godt være, jeg skal kalde den her. Det gør vi. Så, der var en ko. Så har vi de andre køer, de ligger herinde. Der er nogle her i, tror jeg. Så det der, det mener jeg var mit første forsøg. Det var sådan lidt. Ja, den blev sådan der. Så det næste, det blev så sådan der. Så den næste, den er måske lidt mere realistisk, den der herover. Lidt flere detaljer på. Og så er der den nyeste, det blev så, det er den, vi lige har lavet nu. Den ser så sådan der ud. Men det er jo, motivet er det samme, men alt efter hvordan man bruger redskaberne, så kan man jo få vidt forskellige resultater frem. Det synes jeg er meget sjovt, altså. Det er jo, ja, det er jo noget, der er sjovt ved at tegne, det er at sidde og lave de her små hoveder her. Jeg har også en baggrund som matematiker. Det er jo det, jeg har studeret. Og der er tit folk, der synes, det er lidt spøjst, det med, at man kan bevæge sig både i matematikkens verden og i kunstens verden. Og der er mange, der hele tiden spørger, om jeg bruger matematikken i det kunst, jeg laver, eller de tegninger, jeg laver. Det ligger lidt latent. Altså man ved jo godt, når man ser en komposition, at den skal være balanceret. Men jeg går ikke og sætter formler på og sidder og regner ting ud. Det praktiserer jeg ikke. Der er nogle noter fra dengang jeg læste matematik. Der er jo ikke nogen billeder i det her, det er bare en masse formler, ikke også? Er der også noget af det, jeg kan kigge på og tænke, hvad pokker er det nu, det betyder? Jeg alligevel ikke kunne ændre at smide dem ud, sådan er det jo tit, ikke? Så kan man ikke helt få sig selv til at smide de gamle ting væk, fordi så tænker man, det kunne jo være en dag. Jeg kan heller ikke forstå, det her, det var noget, jeg studerede engang. Det var også sådan lidt sjovt at tænke på. Så har man siddet og kigget i det. Ja. Det har jeg ikke brugt til noget siden. Det er spild af tid. Sidste efterår, der kendte jeg nogen, der skulle holde en koncert og skulle bruge et eller andet, bare noget hjælp til at sælge nogle plader efter den der koncert. Så spurgte de, om jeg kunne tænke mig at hjælpe med det. Det har ikke noget med kunst at gøre, men det sagde jeg ja til. Og så i den forbindelse, så fik jeg en lille opgave om at tegne et billede af forsangeren til det her band. Og blev mere åben for rent faktisk at lave noget, der også var til andre end bare til min egen fornøjelses skyld. Jeg har aldrig været super glad for de her standard job med at have nogle opgaver, jeg ikke selv har bedt om, og have en eller anden chef hængende over hovedet på en. Og jeg er meget glad for at gøre tingene på min egen måde, og det er ikke altid, at det lige fungerer særlig godt i alle mulige arbejdssituationer. Så på den måde tror jeg også bare, at den her måde at leve på passer mig godt.
det er sådan en meget spontan branche. Og det er også noget af det, der gør den spændende og sjov. Det står for mig, vi snakker alle sammen. Vi går ind, så nikker vi anerkendende til hinanden, så sætter vi på hver vores pladser, og så gør vi en dyd ud af ikke at interagere overhovedet. Vi snakker nogle gange. Nogle gange. Ja. Bare lige, jeg skal tisse. Ja, det er vi. Det er vigtigt, at vi lige gør hinanden opmærksom på det. Ja. Vi siger altid farvel til hinanden. Ja, det gør vi. Vi siger goddag, og så farvel. Så spørger vi sådan, nå, okay, hvad... Kommer du i morgen? Kommer du i morgen måske? Så ja, det er sådan måske kommer jeg i morgen. Ja, det er sådan meget de samme ting, vi også siger. Så det var det godt at høre. Det var fedt. Jeg har lavet en dag. Jeg lavede den her, og den her, og den her. Nice. Hvad foregår der her? Det er så lige 3 forskellige serier her. Det er en til serien med dyr, og en til serien med abstrakte hoveder, og en til serien med lidt mere realistiske, klassiske værker. Ja. Nu skal jeg bare uploade et eller andet, bare fordi. Så kan det godt være, at man ikke skal fortælle alt for meget om, hvad der er på billedet. Det skal folk jo selv regne ud, men der er alligevel ikke nogen, der ser det. Jeg synes, nogle gange, hvis jeg lægger noget op, så det eneste, der sker, der er, at jeg mister en følge. Nej, det kan du fandme ikke se på mere det der. Det er for dårligt. Nej, det er simpelthen, det duer ikke. Jeg ved ikke, om jeg kommer tilbage til at have et konventionelt arbejde igen. Det er ikke til at sige. Jeg har generelt været dårlig til at forudsige mit liv. Altså, det må jeg sige. Jeg har ikke vidst, hvor jeg endte henne, hvis jeg startede på noget. Så jeg håber ikke, at jeg ender der igen af nød. Men det kan jo være, hvis jeg får brug for pengene. Det må tiden jo vise.